I Fire Stjerners Middag inviterer fire kendte danskere hinanden hjem til en overdådig middag. De har en aften værd til at imponere hinanden med deres køkkentalenter. Nu kommer kunstmaleren jo frem i dag. Og kun en dag til at forberede festen. Undervejs så vil køkkenchefen Thomas Rode fra restaurant Kong Hans løbende kommentere på verdens valg af menu og ikke mindst verdens evner i køkkenet. Hvad havde vi partner på? Hvem er den bedste vært? Ja, hvem får flest point? Det bestemmer gæsterne, og vinderen får æren og en flot præmie. De 10 bedste gennem hele sæsonen mødes i en overdådig finale, hvor Kanal 5's mesterkok kåres. Aftens vært er den store blærerøv, Mads Christensen. Hvem er det? Er det 4-stjerners middag? Ja, det kan du tro, det er. Kom indenfor i varmen. I aften skal vi til middag hos blærerøven Mads Christensen. Kaviar, dyr champagne og vagtlæg er præcis, hvad der ikke er på programmet. I aften er blærerøven nemlig blevet til bunderøven. Mads har nemlig tænkt sig at snyde sine gæster og invitere til et solidt sønderjysk bundemåltid. Perhaps monsieur will be dining at Burger King tonight. Og hvis gæsterne ikke kan lide maden, så straffer du ham. Ja, så venter der gæsterne noget af en nøgen underholdning. Blærerøven Mads Christensen er en alsidig herre. Han er forfatter til flere bøger, optræder uge efter uge som humoristisk kritiker i Se og Høres modpolitiet. Er vært på Gear Lir på Sekseren. Og så skriver han diverse klummer og rejser landet tyndt med sine foredrag. Privat der bor han sammen med sin kone og tre børn i Viskebæltet nord for København. Hvad betyder mad for en blærerøv som dig? Mad er ikke bare en kilde til opretholdelse af livet og brændstof til organismen. Det er også en stor sjælelig glæde, hvor jeg elsker mad. Mette Frobenius er oprindeligt uddannet erhvervsjurist, men har i næsten 20 år levet af at være sjov. Når Mette ikke optræder med stand-up rundt omkring i landet, så er hun domsmand, klummeskribent og samfundsdebattør. Eller hun rejser verden tynd for at dykke og stå på snowboard. Hjemme på Bryggen i København deler hun med sine to børn, Sofie og Boris på 7 og 8 år. Og så elsker hun at have gæster. Mette, som komiker, er man så altædende eller sulten for sjov? Altså, jeg tror nok, jeg vil sige, at jeg spiser alt. Altså, jeg mener alt, også indvolde og indmad og alt i... Altså jeg har spist hund i Kina. Tina Ines Gavilanes Granda er mest kendt som en tredjedel af trioen Sukkerchok, der slog igennem sidste år med en flot tredjeplads i Melodi Grand Prix. Og med landeplager som Hvor som helst, Når som helst. Som solist har hun da også fået noget fra hånden, og i 2006 der lå hendes single Stronger på den danske danschart i 30 uger. Hun bor i en stuelejlighed i Ballerup med sin kæreste Morgan, og når kalenderen ikke er booket med musik, så læser hun jura på Københavns Universitet. Er du generelt glad for mad, eller er du mest til Sukkerchok? Jeg er da rigtig glad for mad. Det er der ikke nogen hemmelighed. God mad og gode vine og hygge og stemning. Venstrepolitikeren Søren Pind er kendt som en mand, der står ved sine meningers mod. I en alder bare 25 år blev han i 1994 valgt ind som borgmester i København. Men kommunalpolitikken er for længst skiftet ud med en taburet i Folketinget. Søren Pind blev for nylig udnævnt til udviklingsminister, men selv med en hæsblæsende politisk karriere finder han tid til at give danskerne gode råd i det populære radioprogram Mads og Monopolet. Men er han også en mand for et godt råd i køkkenet? Og tro mig, jeg har rejst jorden rundt, og jeg har prøvet alle slags bolognese, og min er den bedste. Ja, det tager jeg altså som en ja. Hvem er det? Er det 4-stjerners middag? Ja, det kan du tro, det er. Jamen, kom indenfor i varmen. Tusind tak. Jamen, jeg tror, det første, man får øje på, det er sådan nogle lidt små, våde gummistøvler, der står på nogle aviser. Altså, i entréen? Det ved jeg ikke. Stor spejl, tror jeg. Det passer vel meget godt til en blærerøv. Kæmpe spejl. Ikke langt fra. Ja, det er et udtryk for en klædelig narcissisme. Det er fordi, jeg vil gerne have, at gæsterne skal føle sig velkomne. Det er den metroseksuelle James Bond. Kom indenfor i varmen. Tusind tak. Jamen, jeg tror måske, han har noget lækker kunst. Hængende, stående. Mads, er du ekstremt nærsynet, eller hvad sker der med din skærm? Jamen altså, der er jo efterhånden gået status i at have et stort fjernsyn. Og når mænd mødes, så er det en af de første ting, de gør. Det er der sådan en freudiansk forklaring på, hvor stor er din fladskærm. Altså, jeg er spændt på, om jeg kan se Mads Christensen i hjemmet, eller om jeg kan se hans kone. Fordi det er lidt min erfaring, at mænd får ikke lov til at fylde så meget. Deres ting, de starter med at stå over i, og så ryger de i kælderen. Og der vil sige, at jeg er gået all in og har lavet en projektorbiograf. Og der sidder vi altså herinde i sækkestole og ser fjernsyn og ser film. Og børnene har PlayStation, og så kan man stå herinde og spille bowling i Wii og have det skægt. Så der er en masse børn her altid, og så er der popcorn. Og så, når alle er gået i seng, så sidder jeg her og ser pornofilm om natten. Det er knap så blæret. Mads kender jo rigtig godt. Ham kender jeg fra Mads og Monopolet.
Og vi har også lavet en række forskellige ting sammen. Og der er bare noget ved den store skærm, ikke? Der er noget grandiost ved det. Jeg kan godt lide hans hjem. Han har jo bygget meget af det selv. Som en såkaldt rigtig mand. Så rykker vi her ind i den bløde afdeling. Hvad skal der ske her? Her skal vi have vores kaffe og vores chokolade. Og jeg forestiller mig, at pigerne skal sidde derovre, og at Søren han skal trone der på en slags formandstol, kan man godt kalde. Og så har jeg, selvom jeg ikke synes, vi behøver det, så har jeg arrangeret et lille underholdende indslag, som skal peppe kaffen op, kan man sige. Det vil vi se frem til. Hvis man tager en passer og placerer den i centrum af den moderne arkitektur, så vil køkkenet være at finde der. I gamle dage var køkkenet ude af Pommern til ude i en fløj, der stod nogle slaver derude. Tror du masser af han har i køkkenet, Søren? Ja, han vender jo pandekager en gang imellem, det har jeg set. Og min forestilling er, at netop at de der italienske ting, dem er han ret god til. Altså, det tror jeg. Jeg tror, det er sådan noget. Det der med, at konen laver mad mandag til fredag, så er det faren, der overtager, så er det kvinderne ud af køkkenet. Det er en af de der feinschmecker-discipliner, som man er nødt til at være god til, hvis man skal være en rigtig blærerøv. Og her i huset, der er det mig, der konkurrerer, og det er min arbejdsbænk. Og her vil jeg stå og stege og brase. Og så vil jeg ellers præsentere jer for vores spisestue. Her tilbringer vi mange en lykkelig stund. Her spiser familien morgenmad og aftensmad. Og her skal mine gæster også sidde og modtage min store kulinariske præsentation. Hvis man ved lidt om for eksempel hans bryllup, som jeg har læst om nogle gange, så var det jo super stylet fra begyndelsen til slutningen. Og det har han også gjort her. Han har planlagt alt minutiøst ud i detaljen. Når der er frit valg på alle hylder, så har jeg tænkt mig, at jeg skal have Ines til bords. Og så skal Mette sidde derovre, fordi så kan jeg have noget med fødderne kørende med hende. Og ja. Så er der kun ens plads tilbage, og det er så det, vi kalder de billige rækker. Det er derovre, der kommer Søren til at sidde. Det er en bordplan, der skriver sig selv. Jamen, så er den på plads. Har du forberedt noget til i aften? Jeg har sørget for, at gæsterne i løbet af i dag har fået håndbordet et lille brev, som jeg skrev til dem i går aftes på mit fine monogrampapir. Ej, kære Ines. Kære Søren. Kære Mette, mange års rejser til alle verdenshjørner, altid på første klasse, har lært mig et og andet om finere madlavning. I aften vil jeg præsentere dig for den smukkeste menu på jorden. Tag de høje hæle på og glæd dig. Ja, stiletterne skal frem. P.S. Pigerne fik roser. Du får syrlige drops. Mads, det er sgu meget godt. Det tegner jo til at blive en... vi skal ud i noget fint i dag. Bare rolig, Mads. Jeg skal nok til pænt. Ja, Mads, en stemning har du sgu altid kunne piske op. Ikke mindst i de år, hvor vi tilbragte mange en weekend sammen i vores egenskab af papsøskende. Vi legede ofte krig og røver og soldater, og legene var sindssygt flot iscenesat, og oftest af dig. Jeg er sikker på, at dine gæster de kommer til at opleve noget lignende i aften. En flot iscenesat aften. Jeg har jo i hele min sprudlende ungdom kunne få de damer, jeg gerne vil have, fordi jeg var god til at etablere en stemning, og det er også det, jeg prøver. Det er jo en slags manipulation. Jeg vil jo gerne have, at mine gæster tror, og også at seerne af programmet tror, at når de skal hjem til ham der med splærerøv, så er det nok noget med champagne og østers og vagtlæg og confit de canard og foie gras og langstilket glas og sådan noget. De får en mega mavepuster, når de træder igennem døren her og finder ud af, at det er overhovedet ikke det, vi skal. Tværtimod, vi skal ud på Lars Tyndskids mark og have bundrøvsmad. Hej Mads. Hej, hej. Hvor skal du hen nu? Jeg skal ind til købmanden i Søllerød. Det er her, hvor det sker. Jeg har lavet en huskeseddel, fordi vi skal have mange gode ting. Gæsterne kender som sagt endnu ikke til Masses planer. Så hvad regner de mod med, at blærerøven serveret? Hvis han skal blære sig, og det kunne godt være, han skulle det, så er det sådan noget havhalløj til at starte på, ikke? Jamen, jeg er lidt blank, men mit bud vil være noget skaldyr. Af en eller anden slags, på den lækre måde, når italienerne laver det allerbedst. Noget af det der smukke hummerkreds og lækre ting. Det kan også være, at han ringer ind til vennerne på Victor og sørger for, at der er øster. Så skal vi have solæg. Solæg er noget, der står på alle barer i Tønder. Møgen i Tønder, næve, olde i stået, bynde. Og dernede i Tønder, der finder man solæg. Solæg er hårdkogte æg, som bliver opbevaret i en meget kraftig saltlage, serveret med sennep, eddike og olie. Og så spiser man dem. De smager som et kys i mosen. De frembringer en velsigende tør, som passende kan stilles med øl og brændevin i store mængder. Forretten står altså på sønderjyske solæg. Og hvad skal der købes ind til for at lave solæg? Og nu skal vi se, til vores solæg skal vi have en række ting. Vi skal have HP-sauce. Og så skal vi have det her, som ingen kan sige. Der er ingen, der kan sige det her. Jeg kan heller ikke sige det. Jeg vil ikke engang prøve. Worcestershire, men det hedder det ikke. Men vi kalder det på dansk, kalder vi det orkestersauce. Og det skal vi også have. Hvad hvis gæsterne ikke kan lide solæg?
Ved du hvad, nu skal jeg sige dig, hvad vi gør, du. Hvis der er nogen, der ikke vil have solæg, så kan de få, så kan de få en dåse pæremos. Rigtig godt alternativ. Og det vigtigste, vi skal have, det er jo et hvidkål. Og der er mange måder at vurdere hvidkål på. Man kan dufte til det, og man kan også slå på det. Det er løgn det hele i øvrigt, for man tager bare det største hvidkål. For det største hvidkål er det bedste hvidkål. Så det skal vi have. Hvad tror du egentlig, Mads serverer til hovedret? Hvis jeg udenbart skulle gætte, så ville jeg gætte på noget italiensk. Kalde steak med gorgonzola sauce, men det er igen, det er lige en snært for almindeligt italiensk til Mads Christensen, tror jeg. Det kunne måske være noget vildt, eller... Altså, vi er stadig jo i blærearrangementet der. Hovedretten er det, der hedder kålpølser. Og til at lægge låg på forvirringen, der er ikke noget kål i kålpølser. Men det er nogle særlige pølser, som er velegnet til kål. Hold nu, hvad du får mig til at tude. Kålpølser er det bedste i verden. Store, tykke, grove pølser, der driver af fedt. Mund, du giver den gas og laver gammeldags opstuf forbi kål til os. Det kunne være fuldstændig fantastisk. Så er jeg helt solgt. Jeg er møgnå. Til hovedret serverer bunderøven kålpølser med hvidkål. Sønderjyder har jo en fysiologisk anomali, som gør, at deres mavesæk kan udvide sig op under ribbenene. Fordi når man spiser det er meget, meget tung mad, så ender man i en situation, hvor man næsten ikke kan trække vejret. Så sidder man, hvis det er gået godt, så sidder man ved bordet sådan her. Fordi maven presser på lungerne. Og det er det, du gerne vil have med ind i aften? Ja, det er meningen. Vi skal have noget rigtig gedigen mad, du. Og hvad skal du bruge til hovedretten? Og til vores kål skal vi bruge noget fløde. Det er godt at have noget ekstra fløde. Nej, er det virkelig nok det der? Sådan. Og vi skal bruge noget smør. Det er ikke... Du sparer ikke på kalorierne, hva'? Det er ikke slankemad. Det er det ikke. Inés Cavalieres Grande, hvad tror du, Mads serverer til dessert? Desserten? Hjemmelavet is kunne det godt være. Med et eller andet, der kun kan gå galt. Sådan noget morænse oven på noget, der også... Noget rigtig svært. Altså, han kan gå i gang med sådan en bundselbrænder og selv flamberer. Altså, han kan sagtens være ude med de der helt store armbevægelser og slå knallen af champagne, hatten af champagne. Jeg har lånt en ismaskine af en god ven, og jeg har tænkt mig, at vi skal have regnbueis. Du er simpelthen for vild, Mads. Jeg tror, det bliver godt. Jeg tror, det bliver stort. Men pas på, du er ikke helt i mål endnu. Og is kan være rigtig, rigtig svært at lave. Ingen flamberede herligheder. Desserten står på regnbueis à la Mads. Efter pausen får Mads en pølse med posten. Han er begejstret for sit indkøb. Nå! Vi tager et smut forbi vaskekælderen, og så skal der pyntes op til en rigtig bondemiddag med halm og hele balladen. Jo, det gider vi ikke spise. Og Mads, han sætter store krav til sine gæster. Det her kraftedeme ikke. Jo, det gør du, lille skat. Og Mads, han har en forret i ærmet, der ikke nødvendigvis glider net ned. Jamen, skal vi så ikke bare råbe røv og skride? Se med efter pausen. Den moderne mand! I 4 stjerners middag inviterer 4 kendte danskere hinanden hjem til en overdådig middag. Hvem er den bedste vært? Ja, hvem får flest point? Det bestemmer gæsterne, og vinderen får æren og en flot præmie. Hvad drikker en ægte bonderøv? Vi skal have nogle øl. Og hvis jeg var gået helt ind i detaljen, så havde jeg jo fundet et af de lokale sønderjyske bryghuse. Men jeg har også lyst til at være en lille bitte smule på tværs, fordi jeg synes, der er gået lige lovlig meget romantik i alle de der mikrobryggerier. Så jeg har tænkt mig, at vi skal have Carlsberg Hof i flaske, hvis de har det her. Vi tager nogle af de her. Og vi skal nok bede om, kan jeg se, tre poser. Ja, tak. Så er der handlet ind. Hvad er planen nu, Mads? Jeg tænker mig lige nu at sætte den første omgang is i gang. Vi skal lave en 3-lags is. Der er jeg altså lige nødt til at forlige mig her med min opskrift. Og der er 2 æggeblommer i sådan en dudelut. Følger du opskriften slavisk? Jeg bryder mig ikke om at stå og følge en opskrift fra punkt til prik. Så hvis der står 3 der, så kan det godt betyde 5 for mig. Hvor meget kakao skal der i? Det står 15 gram. Det er nok sådan her, ikke? Mads, du er lidt på glatis der, og muligvis også på vej ud af usikker is. For iscreme skal legeres over varmen, så den får den rigtige konsistens, inden du kommer den i ismaskinen. Ellers kan den godt blive tynd og sharpet. Hvad så, Mads? Hvad siger din bunderøvskrop? Den er god. Det er godt stof. Det er, som Samuel L. Jackson han siger, det er genuine gourmet shit. Og nu skal I se, det vi gør med den her,
det er jo, at vi bare sætter den ud i køleskabet. Det er jo det gode ved at lave mad om vinteren. Ej, hvor smart. Så står den derude. Det er så vores vaniljeis. Har du tjekket på det? Nu er maskinen kold, så går det hurtigere her i andet gennemløb. Mmm, det bliver lækkert. Ej, prøv lige at se. Hold kæft, det er lækkert, mand. Det er lidt i strid med konceptet, men jeg rører lige noget marcipan i. Jamen altså, det kan godt være, det strider mod konceptet, men lige at tune vaniljeis med lidt marcipan, det holder sgu meget godt. Nu skal du se, så har jeg jo min isbombe i gang. Den er herude i fryseren. Og der har jeg jo allerede lavet det første lag. Det er jo min jordbæris. Så nu lægger vi det hvide lag. Og det er jo farvesammensætningen, der gør det til en regnbueis. Sådan der. Nu sætter vi den ind i den rigtige fryser, hvis vi kan finde plads, ikke? Jamen, så er der jo styr på, det sætter den. Nu til hovedretten. Nå, hvidkål. Hvidkål er jo en svært overset spise, men den hører jo til sådan i den danske bondekultur. Og opfattes i visse kredse som noget fattigrøvsmad med rette. Og også i visse kredse som sådan noget pruttemad. Jeg tror, mange tror, at man prutter nok, når man spiser kål. Jeg ved jo ikke, om det er rigtigt, men nu mødes vi jo de næste par dage, så kan jeg jo passende spørge over de næste par dage. Nå, har du pruttet meget? Hvordan går det med din tendens til flatulens? Har du gået småpruttet lidt i næst? Langt det meste af sådan et hvidkål er vand. Og når vi får kogt det og får det vredet, så fylder det næsten ingenting. Og hvad har du gjort her? Nu har jeg hakket det her kål rigtig fint, og I kan se, det er blevet sådan et granulat. Jeg tror faktisk, at han godt kan finde ud af at svinge de gryder der. Jeg tror, det ligger lidt i konceptet i at være moderne mand, det er, at man kan lave noget rigtig god mad, når vennerne kommer på besøg. Og det er ikke for pattebørn. Et dørslag i gang, så tager vi lige det her i tempi, for jeg tror, der er lidt for meget af det gode. Hvor langt er du nået nu, Mads? Nu er vi kommet til det, som på mange måder er omdrejningsaksen for hele mit projekt. Nu skal vi have det her vand vredet ud. Men jeg har et trick, som jeg har lært af en gammel kogeko nede i Sydjylland. Moin, moin. Vi investerer i et pudbetræk. Og så kommer vi kålen ned i pudbetrækket. Nå, så når du alt dit kål liggende i et pudbetræk. Ja, og hvad må der så sker? Ja, jeg er super spændt. Vi skal en tur i kælderen. Nå! Det her, det er en vaskemaskine og centrifuge. Hold da op, et godt lille husmortrik, du kommer med der. Det der sker der ikke noget ved. Vi skal have mere fart på. Det skal vi. Sådan. Så i stedet for at stå og vride og vride og vride, så giver vi det lige en tur i centrifugen. Det der, det er i orden, og den er god nok. På de store kroer og restauranter i Sønderland, der har man ofte en gammel vaskemaskine stående, som man bruger til at centrifugere vandet ud af sin kål, når man skal bruge masser af kål op mod højtiderne. Super. Nå. Hvordan ser det ud? Se nu her. Perfekt. Perfekt. Nu skal det bare lige op og ligge og gasse sig lidt. Så Mads, nu kommer dine børn, hvis de er med. Hej drenge. Hej. Hej, hej, Nu skal I høre. Jeg har brug for jeres hjælp med at dække bord. Og det er jo en bonderøvsfest, vi laver, ikke? Det der er noget halm. Og nu kommer jeg med en saks, så klipper du hul i posen, og så skal I lægge det op på bordet. Alt det der halm skal op på bordet. Det gør ikke noget, der også falder noget ned på gulvet. Jeg er sikker på, at bordet ser fantastisk ud. Selvom han måske i virkeligheden synes, det fedeste var, at vi gik ud og sad og spiste mader i hans garage og kiggede på hans motorcykel og ædede den og drak dåseøl, så ville det jo ikke være det, vi får i aften. Han har lige lavet den der med glasene op i lyset og sådan noget. Han ved, hvor tingene skal stå. Det er ikke noget med, der er byttet om på knivgaflerne. Så er det bare med at gå i gang, unger. Ej, noget svineri. Det her, det er bare en af de gode dage, hvor man gerne må lave rod, ikke? Bare kast med det. Nu har jeg lige lavet en model her. Så skal I lave de andre tre pladser på samme måde. Nu får du de der. Det kan være, at Lille skal gøre det. Du har en serviet på hver, ligesom jeg har gjort her. Ja. Jamen, du skal spise over ved mormor i dag, skatpige. Nu håber jeg ikke nogen, der får høfeber. Det kunne være fint, ikke? Hvis nu det viser sig, at Søren Pind han har høfeber. Hvad ved maden? Skal den stå oven i halmen? Ja, den stiller vi bare oven i halmen herovre. Det skal nok gå. Der kan ikke ske noget ved halmen. Det er jo dyrefoder. Så der er ikke noget mærkeligt. Jo, det gider vi ikke spise. Det ser dejligt ud. Stor forhold. Og Søren han er på sin pind. Og Ines lige så mangler vi jo bare Mette. Og hun var der. Hej. Dag for dag. Hvor har jeg glædet mig.
vi har ventet dig med glæde og længsel. Så kunne det være, at man kan få sådan en glas champagne. Ja, gerne. Jeg tror på dig. Ja, det kunne jeg godt se. Det gode er champagnepletter i. Herlig. Skål. Okay. Skål. Nu synes jeg, vi skulle åbne kassen fra slagteren. Nå. Vi har fundet ud af, at slagte skriver i Skærbæk, det er det bedste sted. Og ham har jeg telefonen aftalt med, at han skulle pakke en lille godtepose til mig. Og det er så den, vi åbner nu. Og hvis han nu har misforstået det, og der er en rød kartoffelspegepølse og tre halve kyllinger her i, så er jeg slem på skideren, fordi gæsterne kommer snart, ikke? Jamen, det hele går op i en høj enhed. Ja, nu er jeg glad, og der er heldigvis for mange. Jeg tror, vi laver tre pakker, så gemmer jeg to til mig selv. De her pølser, det er dem, der sammen med kålen, kartoflerne er bare en teknikalitet, alt det andet er staffage. Det er der, hvor strygerne møder paukerne. Altså, det er der, hvor det... Du har så evig ret. Og især, hvis der er en rigtig god, stærk sennep til. Altså, vores forventninger er enorme. Ja. Og derfor vil det selvfølgelig trække dobbelt ned, hvis det er hvis ikke bare spiller 100.000%. Ja. Det er fuldstændig det samme, jeg har sagt. Og så har jeg ham lidt mistænkt for, at det godt kan gå hen og blive sådan noget gadget med sabler til champagne. Mm. Og bundselbrænder til, altså flamberer. Og du har klædt diskret omkast? Ja, altså klæder skaber folk. Og selvom jeg her prøver at lave lidt om på... de forudindfattede meninger om mig selv, så er der dog en grænse. Der er dog en nedre grænse. Selvfølgelig klæder jeg om til middag. Og da nu det er en bunderøvsmiddag, så synes jeg, det var nærliggende at klæde om til bunderøvstøj. Men at gummistøvler overholds, det er jo bare ikke lige mig. Så det er sådan det tætteste, vi kan komme på en elegant bunderøv, tænkte jeg. Nå, Mads, nu kommer gæsterne altså lige om lidt. Ja, det er dejligt. Hvor klar er du? Jamen, vi er ikke helt så klar som... som jeg troede, vi ville være. Men vi er langt mere klar, end hvis vi ikke var klar. Hvis man lige tvivler om, hvorvidt vi fik serveret champagne ved ankomsten, eller om han ville nikse en drink. Han er jo gammel bartender på Victor. Ja. Så det er jo ikke det. Bare chef, er det jeg gætter nu alligevel på Victor. Eller på, på men champagne. Så tror jeg, det er med salen, er det ikke? Jo. Ja, vi skal have lavet den der velkomstdrink klar, fordi vi får snart gæster. Nu henter jeg min juice, og så kan jeg simpelthen ikke blive mere klar. Hvis ikke de snart kommer, så laver jeg en drink selv. Hvad er det værste, der kan ske i aften? Altså det værste, der kunne ske, det var, hvis tænkte, hold kæft en fuser, mand. Nu havde vi lige sat næsen op efter østers. Det synes jeg ville være ærgerligt. Dernæst så håber jeg, at de er frivole og løsslukkende. Og at de ikke siger nej. Altså det ville være ærgerligt, hvis de nu sagde nej. For nej, det kan vi ikke lide. Det kan vi heller ikke lide. Det kan vi heller ikke lide. Men nu er jeg i den lyksalige situation, at jeg selv elsker det der mad. Så i en eller anden grad vil jeg sige, hvis de ikke kan lide det, så er det sgu deres egen skyld. Og så har jeg herovre batteriet. Og det er det batteri, vi skal bruge, når vi serverer æggene. Og for at være illustrativ, så tror jeg faktisk, at jeg stiller det mig hen nu, fordi så vil den kritiske betragter tænke, det der her kraft, det må ikke. Jo, det gør du, lille skat. Normalt, når jeg laver mad og har gæster, så laver jeg nogle flotte tallerkenanretninger herude og bærer det ind. Jeg synes ikke, at bundemad og tallerkenanretning, det er rigtigt spiller sammen. Jeg tager to store fade, og når jeg er færdig med det, så bikser det op i de to store fade med nogle store skeer i. Og så kan man også selv tage. Jeg vil selvfølgelig lægge pres på dem, jeg ser er tilbageholdende, og sige, nu må du altså tage det der kål. Ellers er det pæremosen, mul. Hvad har du mixet her? Det er en tequila sunrise uden tequila. Vi kan ikke blive ret meget mere klar, uden at der kommer skorpe på. Kom så. Damerne først. Nu kommer gæsterne. Velkommen. Ej, vært indegaver. Må jeg tage din frakke? Må jeg også tage din frakke? Hold da kæft, mand, hvor er du lækker. Det var da helt vildt. Det var inspireret af rosen. Stiletten skal frem, så skal kjolen også. Hold da op. Nu vil jeg godt spørge helt lavpejlet, men kan man pille sig i næsen med dine egne, eller risikerer man at komme til skade? Jeg piller mig da ikke i næsen, Mads. Ej. Tak. Jeg prøver at etablere en illusion her. Det skulle jo gerne være sådan, at I troede, at I skulle til champagne og smoking og østers og foie gras og confit de canard. Men det skal I ikke. I skal i den diametrale modsatte ende af fødevarespektret. Vi skal helt til Sønderjylland og have kålpølser, hvidkål og brune kartofler. Langkål! Nej, hvad er en hvidkål, kære ven? Ej, men jeg er meget overrasket, vil jeg sige, over Mads Christensens sønderjyske egnsteater her. Han har været så bladet i mange år.
Og det der bunderøv sådan noget, det er ligesom at gå i den anden grøft. Han har sådan sin egen, modreaktion. Det synes jeg altid. Det er fantastisk. Det er Tequila Sunrise uden tequila. Fordi jeg har fundet ud af, at alle kan godt lide Tequila Sunrise. De kan bare ikke lide tequila. Du er fuldstændig ret. Og så er der chips og dip. Yep. Og så starter vi ligesom der, og så skal jeg sådan gradvis manipulere jer hen i en situation, hvor I glæder jer til det der mad. Ja, vil du ikke, vil du ikke, så synes jeg ligesom, at vi kan åbne denne firetrinsraket og sige skål. Skål til. Se med efter pausen, hvor Søren belærer Mads om mad. Hos slagter skriver, der bliver lavet svinemør. Strik pandehår. Mads har masser af anekdoter i ærmet. Men blærerøven har ikke helt tjek på desserten. Jamen skal vi så ikke bare råbe røv og skride? Til gengæld vælter der noget af en nøgenunderholdning. Så det er meget, meget længe siden, at jeg er blevet løftet op i luften. I Fire Stjerners Middag inviterer fire kendte danskere hinanden hjem til en overdådig middag. Hvem er den bedste vært? Ja, hvem får flest point? Det bestemmer gæsterne, og vinderen får æren og en flot præmie. Vil du præsentere menuen, Mads? Vi skal have sønderjysk bunderøvsmad. Og når jeg siger sønderjysk, er det ikke bare Sønderjylland. Vi skal ned til Tønder, altså sydvest. Og der har jeg levet halvdelen af mit voksenliv, halvdelen af mit barneliv, undskyld, for der bor min mor. Og der har jeg lært at sætte pris på den sønderjyske mad, som er gedin. Så mens jeg laver hovedretten herover, som jeg har forberedt, så tager vi forretten her. Ja. Og det er derfor, vi skal have en stærk sjus først, for når I ser det der glas, så tænker I, det spiser jeg ikke. Skidende æg! Solæg. Solæg. Jeg var bekymret for, at de smagte dårligt, fordi de så lidt klamme ud i det der glas. Det så lidt uhyggeligt ud, da det stod i vasen der og lignede noget fra Panum. Det er hønseæg, som er kogt i en halv time for 3 uger siden. Ja. Og så har de ligget nedsænket sammen med nogle løgskaller i den her lage. Må jeg spørge, er der nogen af jer, der decideret ikke kan tåle noget af det præsenterede? Jeg er spændt på æggene, vil jeg sige. Ja. Jeg har godt hørt om solæg tidligere. Aldrig har jeg dog prøvet kræfter med det. Så nu tager jeg min solæggetang. En næpper. Øge, når vi er færdige. Ja. Og så tager jeg ægget op. Nej, du gør måske. Ja. Men tager. Sådan der. Og så har jeg tænkt mig at pille ægget. Ej, nu bliver det spændende. Det ligner det. Ja, ja. Så tager man batteriet. En lille smule senf. Og så kan man tage lidt af det her. Det tror jeg faktisk også. Og så tager man også lige en lille smule af den der. Mange synes, at solæg er klamme. Jeg synes, de er smukke med deres marmorerede overflade. Mads, du serverer dem med HP og Worcestershire-sauce. Det bryder jeg mig ikke ret meget om. Jeg kan faktisk bedst lide det på den gamle deres måde. Med eddike, senep og olie. Men smag og behag. Jeg viser bare, hvordan sættet ser ud. Sådan der. Og så sker der jo det, at når man åbner en øl med et Rolex-ur, så smager den bare lige en lille bit smule bedre. Det er lidt ligesom suppe og sølvskæg. Og nu laver du din, og du laver din, og du laver din, og så står de sådan her. Og så tager man ægget. Snaps, og så den der. Jamen derfor må I også hellere se at komme i gang. Jeg ved ikke, om man fornærmer nogle sønderjyder ved at sige, at det er jo ikke sådan en stor kulinarisk rejse at spise solæg. Men projektet er skægt, og heldigvis var de med på det alle sammen. Du skal nok få den pæne til det. Ja, det vil jeg sige. Så åbner jeg lige et par bakker. Herligt ud. Så tager vi den her del. Undskyld, det er meget. Tak, Vi skal have batteriet i spil. Ja, værsgo. Har du? Jeg er helt... Ej, det var en helt klart en... det går dårligt. Hvis man bliver i tvivl, kan man altid lige sige moin. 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 Never apologize, son. It's a sign of weakness. Tror I, vi skal gøre det kollektivt, ligesom når man springer fra 10 år samtidig? Ja. Helt bestemt. Prøv at gennemgå, vi lige ægget ind, bide en gang, snapsen ind, bide 2 gange, slug ærlighed. Ægget ind, bide en gang, altså det forstår jeg simpelthen ikke. Skal man have hele den her ind også på sammen med ægget? Ja, det er en lille snaps, come on. Ind med ægget, lige knave det en gang, og så snapsen ind. Men så hælder alt det der lort jo ud. Nej. Skal vi gøre nu? Jeg forstår det ikke. Himmel. Skal vi råbe noget på Tønder? Jeg har meget eddike. Ja, skal vi råbe noget, så skal det være moin. Moin. Ja. Moin. Moin. Det smager helt vildt godt. Jeg skal have en hjælp nu. Det smager faktisk godt. Jeg kan mig ikke lige snaps. Ægget er herlig snapsen. Jeg troede, når man var nået så langt, som du er i chokket, så troede jeg, man havde været til det hele. Jeg er gået for snapsen, ja. Skål. Det var jo en lille gimmick. Tak for oplevelsen. Ægget var skønt. Ja. Jeg vil sige det sådan, jeg skulle have undladt snapsen. Ægget i sig selv var faktisk helt fint. Hun slugte det, og hun spiste det, og alle gav udtryk for, at de syntes, det var vældig spøjst. Og på den måde havde de jo klaret optagelsesprøven, og derved havde de jo også løst billet til at komme ud i spisestuen. Og det var jeg glad for. Så jeg tror i virkeligheden, vi stod lidt og fiskede efter for et halvt æg til, hvis han havde spurgt. Du går med det æg der. Hej Mia, bist du schön. Det virkede, ægget virkede. Den skal bare lige have ægget, ikke klokke. Det
det er fedt det her. Jeg elsker sådan noget mad. Sorry to say. Du blev helt glad, da du hørte om de pølser der. Jamen, jeg elsker pølser. Se nu her. Du åbner ballen, min skat. Hvor er det godt. Mads, det har du gjort. Jeg må sige til jer, at jeg har glædet mig meget til, at I skulle komme. I lige måde kan jeg kun sige, vi havde store forventninger. Jamen skal vi så ikke med de ord sige velbekomme, moin moin, hjertelig velkommen, og må det briste eller bære. Og tak. Jeg er meget tilfreds med det selv. Mærk. Det smager også dejligt. Ja, godt. For når nu munden er plastret til med fedt, så er det godt lige at tage en lille snaps. Jeg gør det, fordi vi gør det, ikke? Danmark har en fin snaps-tradition, men det er en elendig snaps. Men den er autentisk i forhold til Sønderjylland, og det, ligesom vi må leve med den. Jamen, og det gør jeg. Ja, godt. Du er ikke bare en smuk kvinde, du er også en dejlig kvinde. Tak skal du have. Nå, men nu er vi ikke kommet for at snakke. Så moin, moin. Som man siger. Jeg synes, det er herlig. Kortpølse passer mig fint. Brun kartofler, det er ligesom til jul. Hvis han siger, det er sådan, man gør i Sønderjylland, så er det sådan, man gør i Sønderjylland. Det er jo ikke sådan, at man bagefter tænker, wow, det var super lækkert, jeg drøner til tønder og køber det igen. Det smager godt, og det igen, man vil jo huske det, fordi det er noget, man får en gang om året. Og så synes jeg, at bordet var højnet stemningen med 100%. Det var så fedt. Hvad kan du ikke lide? Indvold. Okay. Ej, spiser du ikke andouillette? Det har jeg lige siddet og prallet med. Og sådan nogle dyr, man forterer hele, hvor man får deres røvhul og deres øjenbryn med, og sådan noget muslinger, østers, ellers tak. Gud, jeg har gættet på, at du ville svære østers. Jeg har spist mange østers af høflighed i mit liv. Hvad er det? Det er pølser. Ja. Nå, ja, nej, hold da kæft, Christensen. Hun slagter skriver, der bliver lavet svinemør. Det har jeg hans ord for. Og det stoler du på. Ja da. For nylig var Camilla og jeg i London. Og på den ene dag, der spiser vi på Sale Pepe, som er en klassisk italiensk restaurant, der ligger i London i 50 år. Det er mit valg. Og på den næste dag skal vi så spise på sådan et smart nyt London-sted, som hun har læst om i Wallpaper. Det er hendes valg. Og allerede der, der tænker jeg, nej. Og vi kommer så ind i sådan et kæmpestort, rektangulært lokale, hvor det er helt hvidt, og det er mørkt. Der kører sådan noget videoart rundt op i loftet, og det hele er forkert. Tjenerne har sådan noget stridt pandehår, nogle helt stramme jakkesæt. Og menukortet er sådan en lang stang, ikke? Og så læser man bare ad. Så helt nede i bunden, der står der stroganoff. Ja. Så jeg siger til amtjeneren, I'll have the stroganoff. Så kommer de ind med i sådan en morgenmadsskål. Der er et tårn af kartoffelmos i midten, og så er der noget brun noget rundt om. Og fordi det er så mørkt, så kan jeg ikke rigtig se det an. Men en gang imellem, så kommer det der videoart. Det kommer ned i skålen, og så kan jeg se, at de der kødstykker er stort set rå. Ja. De er ikke uforarbejdet. Det må de ikke være stroganoff. Ej, og så tænker jeg, det bruger jeg. Så pærer jeg det demonstrativt til side og spiser kartoffelmosen, og den opmærksomme tjener ser det selvfølgelig, så slader han selvfølgelig til overtjeneren. Og så kommer overtjeneren ind, og han er et 2 meter højt orangeaderør af fransk afstamning i et endnu strammere jakkesæt. Og han kigger foragteligt ned ad næsen på mig. Og siger, is there a problem, monsieur? It's not a problem, but I personally would have prepared the stroganoff differently. Og så siger han med den mest syrlige, foragtelige stemme i hele universet, perhaps monsieur will be dining at Burger King tonight. Sådan. Og så bliver jeg selvfølgelig nødt til at sige, where exactly is Burger King? Og så går han. Men altså, det har jeg tænkt siden. Det var hvis man skal være sarkastisk og spydig, så fås det ikke bedre. Meget elegant. Jeg spiser ikke hvad som helst. Det var en lang historie. Prost. Igen bliver han jo også lidt selv iscenesat af, at altså, det bliver meget sådan demonstrativt tilbage til rødderne, synes jeg. Det der, vi har jo ikke mødt Mads endnu. Vi har set en mand gå rundt i nikkers med kvaster. Det er sådan, går han jo ikke rundt til daglig. Så igen, altså, det er iscenesat på meget sådan gennemført vis. Kan I smage, at øllen er bedre, når den er åben med Rolex? Det er ikke bestemt. For at komme væk fra julen. Bestemt. Nå, fordi jeg synes nemlig selv, at... Nej, jeg tror lige, man prøver at smage igen, ja. Jeg synes helt ikke. Jeg synes lige, det er lidt ligesom... Jeg er vant til, de åbner med kvarteren, nemlig. Jeg kan ikke... Det er lidt ligesom suppe, der er serveret med en sølvskæ, ikke? Jo. Må jeg række ind? Det kan du tro. Forklar mig med de negle der. Nå, ja. Det er jo bare en del af jobbeskrivelsen, at man ligesom gøjler op på en eller anden. Ligesom dig, Mads. Jamen, du er godt nok også... Er det Rolex på begge arme? Ja, naturligvis. Nå, der ville jeg netop tro, at det var noget andet, så man kunne sige, jeg kan ikke vælge, så jeg må... Nå, nej, men det er fra 1966, det er fra 1971. Det er to vidt forskellige uger.
Tilbage til neglene. Nå, neglene, jamen det er jo en hurtig overstået ting på 5 timer. Oplever du, at små børn løber skrigende væk, når de ser dig? Ja, jeg havde min venindes dreng, der faktisk blev lidt bange. Ja. Men det var kun lige indtil, jeg havde demonstreret kras på ryg. Hvor han så lænede så saligt ind til mig og sagde... Det er det, jeg siger, mænd er nemme. Og hvis, ved du hvad, hvis bare man bliver kløet lidt på ryggen, det er jo så nemt. Men nu er vi jo faktisk tilbage ved den snak, vi havde startet ude i bilen. Ja, du bliver nødt til lige at... Det var sådan en kønsrollesludder, der lige kom op. Det var noget med mænd, der tager beslutninger. Og så siger jeg bare, det vil da ikke gøre noget at have sådan en, der sagde... Det ved jeg ikke, skat. Og hvad var så din tilføjelse? Kan du huske, hvad din tilføjelse var? Det kan du. Det kan jeg. Jeg har godt nok aldrig haft sådan. Det er sandt. Men handler det ikke også om, at mænd er lidt dovne, og det er nemmere, at man ikke tager stilling og ikke er pludselig? Altså bare sige, det bestemmer du, skat. Danske mænd er konfliktsky. De gider ikke at slås, når de er hjemme. De elsker at slås, når de er på deres arbejde. Mm. Og når så deres kone siger, ah skat, kromreoler, det er ikke lige os. Nej. Så er han ikke klar over, at det er hele hans eksistens, han slås for. Så tror han bare, at det er en reol. Og så er det, at det ender med, at han kører sin egen reol, sit eget rensdyrhoved, sin egne Al Pacino-plakater ned. Han kører det selv ned på storskrald i sin egen Citroën Berlingo. Og når kvinden ser det, så ved hun godt, at ham der, ham kan jeg gøre han er simpelthen... lige hvad jeg vil. Ham kan også få til at sidde ned og tisse og drikke øl af glas og sige undskyld, når han sætter og lægge sådan en bordskåner under. Og det, der jo sker i sin yderste konsekvens, det er, når kvinden har fået skabt den perfekte mand, så forlader hun ham. Der er jo ingen kvinde, der kan respektere en mand, der ingen selvrespekt har. Og så sidder han, tilbage med 200 CD'er, og hun har skrevet med det hele. Hvis han har fået alle CD'erne, så synes jeg også, han har fået dem. Det vi ved om kvinder, det er, at jeg tror, kvinder knalder ikke nedad. Det kan godt være, at de tager en håndværker i ugens rapport, men de gider ikke være gift med en, der er dem intellektuelt inferiør. Det gider de altså ikke. Så der kommer nogle kvinder, der stormer afsted, og så sidder nogle mænd på bænken, og livet er kørt forbi dem som et tog uden stop. Hvad skal der så til for at ændre den udvikling? Mænd bør hurtigst muligt lære at sætte fødderne ned. Hvis der så er en mand, der sætter foden ned, bare for at sætte foden ned. Det gider jeg da ikke. Det er da ikke. Så straffer du ham. Ja, det kan du bande med et lille slag. Nemlig. Og så siger han, undskyld, Ines, det gør jeg ikke. Nej, det siger han ikke. Nu skal vi høre oprydningsteknisk, så har jeg tænkt mig, at vi bare ligesom på de fine steder rejser os og lader alt det her sejle. Mm-hmm. Og så sætter vi os ind i det bløde. Du skal sidde i den lille stol. Og I to skal sidde ved siden af hinanden i sofaen. Og så kommer jeg ligesom og sidder på puffen for enden. Jamen dog. Og så vil jeg spørge, er der nogen af jer, der er portvinsallergikere? Nej. Godt. Jamen skal vi så ikke bare råbe røv og skride? Så smider I bare det hele, og så går I derind og sætter. Så laver jeg lige min isanretning. Hvordan synes du, det går? Den sociale del kører bedre, end jeg havde tur håbe på. Jeg synes, de alle sammen er meget, meget søde. Og de heldigvis, så lapper de min charme i sig. Det kunne godt være, at de tænkte, hvad fanden, mand. Men det gør de heldigvis ikke. De smager på hver eneste lille budskab, jeg giver dem, og det er jo vidunderligt. Men de går jo ikke sådan klædt i tynder. Altså, det er jo stadigvæk, vi er jo stadigvæk en del af skuespillet. Altså, vi har jo fået... Vi landede i en temafest. Vi har fået første fra de 2 uger til. Altså, vi har fået første række på første parket, ikke? Altså. Hvad nu, Mads? Jeg har ingen portvinsglas. Nå. Men jeg synes også, at portvinsglas er dumt, for jeg synes faktisk, hvis nu man drak snaps af portvinsglas, så kunne man drikke portvin af hvidvinsglas, så kunne man drikke hvidvin af rødvinsglas, så kunne man drikke rødvin af ølglas, og så kunne man drikke øl fra flasken. Ej, men det lyder rigtig smart. Ja, så jeg tror, jeg prøver at give den lidt med nogle... Hvidvinsglas? Nej, det er noget, jeg siger, fordi jeg synes, det er en god historie. Selvfølgelig har jeg da portvinsglas. Jeg har nogle antikke portvinsglas, som jeg har fået af min mor, og som er købt ved en glasforretning nede i Møltønder. Og på den måde kommer det hele jo full circle. Så nu går jeg hen og giver dem glasene og flasken, og så beder jeg Søren om at skænke et glas portvin. Søren, jeg havde tænkt mig, at du skulle åbne portvinen. Naturligvis, det gør jeg gerne. Og så har jeg lignet op med nogle portvinsglas, som måske lige er lidt overstørrelse. Hvad skete der lige der? Den er alligevel blød, hva'? Det er jo lidt en bomber, ikke? Den skulle ligge lidt længere i fryseren, ikke? Ja, så sneder sig en enkelt slange ind i paradis alligevel. Om det er jo slummet med opskriften, eller fordi du ikke har legeret den iskrem, det skal jeg ikke kunne sige. Den er i hvert fald faldet sammen. Ladies and gentlemen, det er soft ice. Skynd jer at tage lidt af det. Det kan ikke undgå at spildes lidt. Den er lige det blødeste, for ikke at sige, den er alt for blød. Jeg har gjort mig umage. Den var desværre ikke helt klar. Det var noget med frysningen, der ikke var helt på plads. Det er den bedste regnbueis, jeg nogensinde har fået. Det var da dejligt.
Det smager fantastisk. Altså, det er klart, den skulle have været mere is og frosset mere og hårdere, men smagen var fint nok. Men det er jo bare ikke det samme at servere flydende svap, der sjapper ud over det hele, som at servere lækre skovne regnbueis. Har du selv lavet dem? Det er ikke sådan, at du har smidt og fået en anden til det. Nej, er du tosset? Og jeg kan da godt sige til jer, at jeg har aldrig prøvet det før. Ja. Jeg vil sige, der er noget mod i at gøre noget for første gang. Men det var en ismaskine, simpelthen? Ja, det er en ismaskine, jeg har lånt af nogle gode venner, som har købt den. Og det er sådan en, der er specialist i at lave italiensk is. Og jeg gelato. Jeg ved, at vi alle sammen godt kan lide alt det, der kommer fra Italien. Ja, tak. I mit selskab behøver man ingen anden underholdning. Og jeg havde også en klar fornemmelse af, at de her mennesker sagtens kunne falde ind i hinanden og få en sludder for en sladder. Og det synes jeg er langt bedre, end at begynde at sidde og spille Ludo eller et eller andet. Jeg kunne godt tænke mig lige at tage spares hjem, fordi jeg har en lille ekstra ret, som kommer direkte fra Italien. Så hvis I fatter jeres portvin, så vil jeg bede jer om at tage imod noget af det bedste, Italien kan byde på. Ikke Sandro Botticelli og heller ikke Luciano Pavarotti, men Daniele! Andiamo, bello! Jeg synes, det var sjovt for at se pigernes reaktion, det må jeg ærligt sige. Jeg synes ikke, det er frækt, og jeg tænder ikke på det. Jeg sidder ikke og kigger på ham og tænker, wow, hvor han ligger. It's getting hot in here! Kom ind, dog! Hold kæft, det er som at se sig selv. Ja, jeg blev vel lidt varm i kinderne der, og lidt for lejen bliver jeg altså også. Meget, meget længe siden, at jeg er blevet løftet op i luften af en mand, og så til med en fremmed mand. Ja, det var så ikke lige min type underholdning, men det var okay. Og smøre creme ind på krop og sådan noget. Jeg kan jo rigtig godt lide nøgne mænd foran mig, men jeg vil dele dumme selv og lov til at vælge dem. Altså, jeg synes simpelthen... Så, nu bliver det alvor. Nu kan vi ikke tåle mere, Mads. Det er timenælsbukser, det er fantastisk. Hvordan kunne du gætte? Hold lige at se støvlerne. Ja. Støvlerne er lige der. Bupti! Jeg synes, Daniele tog også fusen på det, men ikke mere end at nogen af dem havde snakket om i bilen, var der måske en stripper, og det var der jo så. Så også der har de jo tænkt, at ham der Mads, han kan godt være en skæld. Godt nytår! Nå, for satan, hvad? Det er jo en helt parodi at se en voksen mand stå med sådan en elefant på dealeren, ikke? Altså, det er jo ikke fedt, det er jo ikke frækt, altså. I told you so! Jamen, jeg havde jo heller ikke... Det havde jeg ikke forholdt mig. Jeg ved, at Mads vil gøre jer glade, men jeg troede alligevel men ikke helt på det. Men så glade! Ej, det var godt det nok! Det vidste vi ikke! Hva? Jeg har faktisk aldrig set et helt show, men nu fik jeg det jo på klodshold med elefantafslutning og hele multiausen. Ja, men inden I giver point for underholdningen. Hvor mange kokkehuer skal Mads have for den sønderjyske bunderåsmiddag? Det sønderjyske tema var rigtig sjovt. Så jeg ligger sådan og svinger lidt mellem 3 og 4, men jeg tror faktisk, at jeg vil give ham 4 kokkehuer. Jeg holder meget kraftig kost. Det laver jeg heller ikke skjul på. Solæggene? Alene? Nej, ja, på den anden side så har han taget dårlig snaps. Det skal selvfølgelig også tælle lidt ned. Den let frosne regnbueis. Og kyssende. Det var super godt, og han får sgu også, sørger mig også pil op med. Det gør han. Ej, jeg er et godt menneske. Han skal have 4. 4 kokkehuer for både Mette og Søren, og hele 5 stykker for Ines, der var vældig tilfreds med det sønderjyske køkken. Mads han starter rigtig flot ud med 13 point. Men hvor mange stjerner skal Mads have for den nøgne underholdning og aften som helhed? Mads i sig selv er jo mange stjerner værd. Jeg må sige, at det var fuldstændig top. Og det gør han, fordi selskabet er super.
Han skal næsten også have en for at narre os alle sammen til at tro, at vi faktisk skulle til kæmpe gala. Mads, jeg synes, det kræver lidt mod at være den første. Ikke fordi jeg ikke tror, Mads havde det mod, fordi selvfølgelig har han det. Han er jo blærerom. Danmarks største. Men det kræver alligevel noget, at vi er sådan fire mennesker, der ikke rigtig kender hinanden. Jeg bryder mig ikke om at røre ved nøgne mænd, jeg ikke kender. Hans værtsrolle er fantastisk. Den er sgu top, det må jeg sige. Jeg vil sige det sådan her. Jeg vil have givet ham 6 stjerner. Men mandestriberen, han slog mig lidt ud, så han får 5. Sådan. Bum. Du er jo fantastisk værd at være hos, men du må aldrig nogensinde love mig det, arrangere mandestrip igen. Aldrig. 5 stjerner for Ines og Søren, og 4 for Mette, der aldrig, aldrig vil se mandestrip igen. Altså, det siger hun i hvert fald. Det giver 14 point, og Mads, han skraber alt i alt 27 point sammen for en god gedin bonderøvsaften. I morgen skal vi på besøg hos sukkerchok-lamsebamsen Ines. Der er nærmest ikke noget, der hedder køkken i min hverdag, hvis ikke. Nogen forsøger at fedte for verden ved at sende blomster. Hvad er nogle blomster til Ines? Det er Søren Pind, tror jeg bestemt. Fordi her, der har vi set en med Pelle og Pind. Det er f***ing ærgerligt. Ja, alt går ikke helt som planlagt. Den er råd. Hej. Kom ind. Og Søren, han bryder ud i lystig sang. Sugar daddy. Søren Pind fra South. Se med i morgen hos Ines. Under my skin.